det er bedst at skille sig ud, synes jeg. Det er sjovere sådan, eller det er federe at være sådan unik-agtig. Altså sådan, ikke som alle andre. Altså jeg kan bedst lide at være ligesom de andre, fordi at så får, altså jeg synes bare sådan, hvis man er anderledes, så synes jeg, man får så mange spørgsmål og sådan ting. Jeg synes, det er fedest, hvis der er en, der sådan skiller sig ud, for de andre ikke køber den samme trøje, som alle de andre, de lige har købt. Jeg vil sige, hvis man sådan kan sådan noget, være ligesom alle andre på sådan en lidt speciel måde. Altså man ikke lige går sådan i lyserøde bukser og en grøn trøje og nogle blå sko. Det er måske lige en tand for meget. Ja, så kan man godt sådan lidt føle, at man bliver bagtalt eller sådan. Så føler man sig lidt udenfor, synes jeg. Men der er nok også nogen, der synes, de er så flottere end andre, eller så kan de bedre lide deres eget tøj, i stedet for bare at lide de andre. Altså det er så, at personen tør at gå sådan. Altså jeg vil aldrig selv gøre det. Aldrig. Min viste sort tøj. Ja, jeg tror ikke, jeg ejer på røde bukser. Hvis det man godt kan lide, så skal man jo gøre det. Altså hvis man har lyst til at have et par røde bukser på en gul trøje og en grønne sko, så skal man da have lov til det. Altså til sammen tænker jeg lidt, det er noget, men så tænker jeg jo, at det er faktisk ret fedt, fordi når man tænker nærmere. Så bagefter tænker jeg, at det var faktisk alligevel ret sejt, at hun turde. Ja, at hun faktisk gjorde det, i stedet for bare at tænke, det kunne være sejt, hvis man gjorde det.